Jeg har tilbragt rigtig mange af mine skoleferier her i Odsherred. Så Odsherred er for mig et sted, hvor der er plads, og hvor man holder fri, og hvor man hygger sig. Særlig interessant i denne sammenhæng er et minde fra vores ferie. Et minde, hvor vi sejlede med sneglehuse på en bæk i Annebergskov. Vi sejlede med de samme sneglehuse år efter år. Og vi vidste åbenbart, hvis der var vist. Jeg kan ikke huske, om vi har sat en navn på eller et mærke på. Men det var sådan, at tiden den kunne jo gå i stå, og dagene kunne blive uendelige. Derfor skal det her projekt være et sneglehusprojekt. Vi skal tage sneglehuset på ryggen, og vi skal gå ud og være langsomme. Opføre os som snegle. Lad tiden gå i stå og stå af hamsterhjulet. Jeg starter mine projekter med at visualisere, hvad det er, jeg skal i gang med. Finde ud af, hvordan formen skal være. Hvordan jeg tror, formen kan blive. Så der bliver lavet tegninger og også meget for mit indre blik. Så går jeg i gang med filtningsprocessen, får fat i den uld, jeg nu skal bruge, for at finde ud af, om ulden nu også kan det, jeg gerne vil have den til. Der bliver lavet en hel del forsøg. Noget af det bliver godt, noget af det bliver knap så godt. Ved filtningen, i det her projekt, der bruger jeg sæbevand, og selvfølgelig rigtig meget knofedt, som I nok også kan se lige om lidt. Formen skal laves, jeg skal finde ud af, hvor tyk ulden skal være, hvordan farverne skal ligge, og så skal der bare knuppes og knuppes. En af de ting, der gør, at jeg synes, at uld er jo et fantastisk materiale at arbejde med, det er, at man kan forme det. Det kan filte sammen helt af sig selv, bare med noget gnidning og noget sæbevand, så kan man få tingene til at filte sammen, eller få ulden til at filte sammen, få den til at hænge sammen i en form. Og så kan jeg forme den i alle mulige former. Der er selvfølgelig nogle ting, der er sværere end andre, og hvordan får jeg den i den form, og hvordan får jeg den måske i den samme form igen og igen, hvis det er det, jeg gerne vil have. Lige her er det hankene, jeg er i gang med. Til rygsækken, jeg laver lige nogle ekstra, jeg laver mange, så jeg er sikker på, at jeg har nok. Og så er det færdige resultat. Den ene rygsækken her, en grå udgave, den er ikke helt så stor, stropperne kan reguleres med længden. Og så har jeg også lavet en anden en lidt større en her, hvid, som jeg selv synes er ret flot i formen, hvis jeg sådan skal være helt ærlig. Jeg har kaldt den Snail Living, fordi det er det, jeg synes, det handler om. Og den er også sidder godt på ryggen og er rigtig god.